Succes er ikke noget fag på handelsskolen eller universitetet. Succes, mine herrer! Det er helt op til os selv ude i den jungle, vi kalder erhvervslivet. Det er Gert, min sagsbehandler. Du kan roligt sige, hvad du vil, for hun har tavshedspligt. Og det er du vel også? Det er jo så vigtigt, at Finn kommer i gang med en tilværelse simpelthen, som indeholder en optimal grad af motivering, samtidig med, at samfundsrelevansen må være implicit selvfølgelig. Finn er i virkeligheden et eksperiment. Ikke sandt, Finn? Kan du se, det var rigtigt, hvad jeg sagde? Finn skal ikke behandles som en social sag og som et tilfælde, men mere som en slags, som et menneske ligefrem. Finn har jo været lige på grænsen til... på grænsen til at komme ud i noget snavs. Ikke sandt, Finn? Han ved det godt. Jeg skal aldrig gøre det mere. Hvis du vil, kan også lede dig til et struktureret liv i Boomerangs balancekæde. Jeg er så ked af det. Men fællesskabet i cirkelfilosofien bringer trøst. Og de der små, søde kaniner. Olok af mig. Olok af mig. Sensei, Finn. Do you speak English? I ved jo alle, hvad der skete i aftes i de kvindelige prospekters sovestue. Kan du få en gummistøvler? Kan du få?